Velkommen til ANTV. Der er et stigende fokus på alternative behandlingsmetoder i psykiatrien. Blandt andet behandlinger, hvor der ikke bruges medicin. En af metoderne er musik. Vi kender nok alle til, hvad musik kan gøre ved os, enten når vi er glade, når vi skal præstere noget ekstraordinært, eller måske er kede af det, så det kan forstærke den der følelse. Men at musik også kan bruges i behandling af øh, mennesker med psykiatriske lidelser, det er måske ukendt for mange. Men det kan den, altså musikken. Velkommen, Inge Nygaard Pedersen. Du er det, der hedder emerita, det vil sige, du er pensioneret, tidligere lektor i musikterapi, forskningsleder og meget mere på øh, Aalborg Universitet. Hvad er musikterapi? Jamen, musikterapi, ja, det er ganske rigtigt en måde at bruge musik til behandling og... Øh, og til udviklingen af mennesker der, der har svagheder og måske har nogle funktionsnedsættelser enten fysisk eller psykisk musikterapi er ikke en alternativ behandling den er ikke i modsætning til det traditionelle behandlingssystem den er en komplementær behandlingsform fordi den komplementerer det der er i forvejen og det vil sige at øh, i tilfælde hvor det for eksempel for Mennesker i psykiatrien er svært at sætte ord på, hvordan de har det, så kan de udtrykke det i musik. Og det er lidt uh, mindre farligt, fordi du kan, ikke, du kan ikke oversætte musik direkte. Du kan ikke sige, at oh, du sagde, at hvad, hvad mente du med det du kan sige, jeg hørte sådan her, men hvordan var det for dig? Så de, de bliver selv med medejere af det, de udtrykker. De kan ikke blive tolket. Så du kan altså ikke fjerne samtale, terapi eller måske ligefrem medicinen, og så bare sætte musikken i stedet for at sige, så kan det her behandle dig godt og gøre det rask? Det er i meget få tilfælde, men jeg har prøvet det. Du har prøvet det? Ja. Okay, det vender vi lige tilbage til. Det vender Hvor bruger man musikterapien henne? Altså, er det noget, uh, der kun sker i det private? Eller... Nej, for det er også i det offentlige, ikke? Jo. Ja. Musikterapi bliver brugt rigtig mange steder. Uh, nu er det psykiatrien, vi skal snakke om i dag, men udover det, så er der Lige nu et meget, øh, et sted, hvor musikterapi er i rivende udvikling, det er inden for det demensområdet. Der er rigtig mange musikterapeuter, der bliver ansat, fordi der også er penge i det område. Og så inden for øh, hospice og inden for ma masser af børneinstitutioner med børn med forskellige udviklingsproblemer. Øh, og så øh, inden for øh, mennesker med, med hjerneskade, enten medfødt eller pådraget hjerneskade. Ja, det bliver brugt rigtig mange forskellige steder. Men vi er stadigvæk ikke så mange musikterapeuter. Et af de steder, vi er på vej ind, det er i det somatiske hospitaler, hvor man så blandt andet bruger, kan bruge musik til opvågning, hvis man har været ude for nogle, nogle voldsomme operationer, eller i lungeafdelinger til, til understøttelse af vejrtrækning, eller korsang, eller i andre områder, hvor musik kan lindre og, og kan, kan ligesom give bedre livskvalitet under nogle meget vanskelige sygdomsforhold. Ja, okay. Så det bruges altså, hvad kan man sige, altså spektret faktisk, hvor man kan bruge musikterapien, er meget bred. Den er meget bred, ja. ja. Og vi kender det alle sammen, det der med, at man, man kan også bruge musik i forhold til, hvis man skal have svært ved at falde i søvn. Og det er jo sådan den ene side, det. så kan man, og, hvis, og hvis man er i nogle, øh, hvad kan man sige, nogle andre, hvor det kan være med til at bruge, og små børn, vi synger en sang for babyer, Absolut. som falder til ro. Ja. Og så hele spektret over til for eksempel hvis man er svær skizofren ja. eller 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 har nogle andre øh, øh ledelser, hvor man simpelthen, som du beskrev det før tror jeg, nærmest ikke engang kan, kan føre en samtale med folk. Ja. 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 Og hvad er det i for eksempel sådan et tilfælde, hvor, hvor er det man, hvor er det man øh, øh, hvad er det så musikken gør? Altså hvis du har en patient, som måske er skizofren eller lignende, mm. som du har svært ved at føre en samtale med eller nå ind til. Øh, ja. hvad, hvad, er det, hvad er det så du gør med musikken? Jamen, men øh, så kan jeg enten øh, få lov til at, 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 at spille lidt med, med patienten, som, og, og så er det jo uanset det er ikke nogen forudsætning, at man skal kunne spille eller synge for at få gavn af musikterapi. Mm. Det er min opgave som musikterapeut at, at tune mig ind på det, som klienten kan, det tonesprog eller de lyde, og så prøve at skabe en ramme rundt om det, sådan så at vi kommer til sådan så der bliver en en, en, en forbindelse mellem os, når vi bruger de her lyde. Det er meget svært ikke at være i forbindelse med hinanden, når man spiller musik. Men det kan være et sted at starte. Hvordan vil du beskrive den forbindelse? Jamen, man kan for, jeg kan for eksempel gå ind og lave en samklang, eller jeg kan lave en rytme, der, jeg kan lave en rytme, der matcher den, eller er nøjagtigt den samme, som den klienten spiller. Så vedkommende kan jeg ligesom få en fornemmelse af, at, at blive forstørret, eller blive understøttet i det han eller sige, hun, patienten spiller? Øh, øh. Patienten spiller måske en, en enkel, meget enkel rytme, så kan jeg gå ind og, og forstørre den, mm -hmm. og jeg kan gøre den lidt hurtigere, eller lidt mere dynamisk, eller lidt mere spændstig, eller jeg kan også, hvis, hvis patienten er meget hektisk, kan jeg også ligesom prøve at, at, at gøre den lidt mindre hektisk. Mm -hmm. Så jeg spiller det samme, men, men i et lidt roligere tempo. Mm -hmm. Og vi vender lige tilbage til den situation, for du har faktisk også et lydklip med netop med en patient, som er, kan man kan sige er, ja. er svær at nå ind til, men det vender ja. lige du, For den blå her, jeg ved ikke engang, hvad den hedder. Den hedder en melodika. En melodika, der viste du mig før, <laughs> øh, altså det her med så ja. meget øh, øh, hvis man, simpelt. Øh, hvis man spiller melodier eksempelvis, så kan man bygge op til en spænding, som så ikke bliver opløst. Vi kender alle sammen den her Melodi. Så får vi sådan en trang til, at den skal ja. komme ned på. Blå. Ja. Men hvis jeg stopper der, så kan, jeg, så kan klienten ikke undgå at blive påvirket af den spænding, som musikken opbygger. Og så er det så, at jeg kan få en kontakt med vedkommende ved, at jeg så kommer med grundtonen så spændingen bliver opløst. Ah, og så og patienten siger, ah ja eller, ja, ja, eller, eller så kan så, så reagerer vedkommende på en eller anden måde og så, og, så så er der, og så er der en kontakt. Så er der en, en begyndende kontakt. Og hvad kan, når du så er nået ind i den kontakt? Ja. Hvad, hvad kan du så der? Altså, Jamen, hvad sker der så? Så kan jeg jo, så kan jeg jo lytte til patienten, jeg kan, til øh, klienten, jeg kan også jeg øh, jeg kan, jeg kan øh, jeg kan foreslå noget, vi kan gøre sammen, som er meget enkelt. Det kan eksempelvis være, at vi giver hinanden to toner, og så forhøjer vi efterhånden, så giver vi hinanden tre eller fire. Og så laver vi små motiver med de toner, og så kan vi sådan mere efterhånden bygge det op, så at vi spiller samtidig. Men så vi starter med at, at give og tage, og så kan vi efterhånden komme til at spille samtidig, når vedkommende bliver mere fortrolig med at og i det hele taget at lave lyd. Fordi når du laver lyd, så forstørrer du jo dig selv. Altså, du, du kan ikke undgå at høre dig selv, Nej. når du laver og lyd. Og der kommer fokus på dig selv. Og der kommer fokus på dig selv, og du, og du giver udtryk inde fra dig selv, ud i noget, som, som bliver til din lyd. Og når vi arbejder med musikterapi, så har vi en meget udvidet musikforståelse. Det er ikke kun en æstetisk musikforståelse, det kan det også være. Men det er også, at alt lyd, som bliver udøvet over tid med en intention, det, det er musik i musikterapi. Og hvad, og, hvad, og hvad sker der så i den nu skal vi nok komme til om hvad sker der så i den proces altså hvad er det så du I går ind i for et land der hvor jamen det kommer jo helt an på øh, klientens behov mm. det kan være en klient som er meget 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 tilbagetrukket og som giver meget meget lidt lyd og hvor hvor jeg så tilpasser mig og vi sidder og spiller næsten uhørligt sammen og så kan jeg så gradvist indføre lidt mere og se, hvad, hvad, kan patienten være med til, uden at hoppe ud af musikken. Og så kan vi lave en spilleregel. Vi, vi, bruger ofte spilleregler. Så laver jeg ofte en spilleregel, der hedder ABA. Så i A, der spiller vi på patientens lydniveau, og jeg holder mig der. Og så går patienten med til i b stykke at vi prøver at være mere dynamiske, mere udadvendte, men patienten bestemmer suverænt, hvornår vi skal tilbage til af igen. Okay. Og det her det er jo et forløb der kan køre over mange det måneder Det kan køre over og mange måneder. Ja. ja. Og, og hvor hvad var er, hvor er det så ideen når man så må sige får patienten hen? I i et tilfælde altså, hvad, med hvornår, en hvornår, hvornår er du færdig med? Ja, men det, det kommer jo igen an på hvad det er for en problemstilling mm, og det hvad klart. det er for et behov. Ja. I det her tilfælde, hvor det er en meget det, det der hedder en evasiv patient som som er meget, som faktisk heller ikke rigtig bruger ord andet end ja og nej, og det ved jeg ikke. Så kan det være det, at patienten tør fylde noget mere, tør øh, være mere til stede, tør være mere til stede i sin krop, tør begynde at, at, at hamre løs på noget for ligesom at overdøve mig, fordi det er den, det er den øh, impuls, klienten får. Men, men, øh, men, men der kan gå lang tid, før vi bliver fortrolige nok med hinanden til, at, at hun tør øve det i det her mere trygge rum i musikken. Okay, men lad os så prøve at høre det her øh, øh, lydklip. Kan du ikke lave en øh, kort introduktion til det? Jo, jeg kan sige, at det her klip det handler om en problemstilling, som mange, rigtig mange inden for psykiatrien lider af. Og det handler om isolation, det handler om ensomhed, <coughs> det handler om, om øh, manglende evne eller angst for at være sammen med andre. Og øh, denne her person, øh, som er en øh, mandlig klient øh, i 40'erne, øh, har de her symptomer og er bor alene og øh, kan ikke rigtig klare et arbejde, men er meget intellektuelt begavet og har læst rigtig meget og taget flere uddannelser og ved rigtig meget om psykiatri og psykoanalyser osv. Og så, så vedkommende bliver henvist øh, på, grund af, øh, på grund af en, en tvang, nogle tvangsprædede tanker om, at han ikke kan forlade lejligheden, fordi så mener han, at han har glemt at slukke for komfuret eller noget andet, så han skal hele tiden tilbage men det viser sig så, at det har han ikke. Men han, han, det, det bliver til noget tvangsbredt, så han kan ikke rigtig komme. Han kan ikke rigtig komme nogen steder hen. Nej. Så han bliver henvist til psykiatrien, og da de finder ud af, at han faktisk ved så meget om, om psykoterapi og, og de får den fornemmelse, at han faktisk også ved, hvad der er godt at svare, når man bliver spurgt om noget, så foreslår de musikterapi, og det siger han ja til. Og, øh, og, og det er så så noget kom, af det eneste overhovedet, han vil acceptere. Ja. ja, det bliver hans primære behandling. Han får ikke andet, for han ønsker ikke, øh, han ønsker ikke psykofarmaka. Nej, han vil ikke have medicin. Han eller? vil ikke have medicin, okay, okay. Kan og, ikke med. og, og, og den psykiater, som jeg samarbejdede med på det tidspunkt, der gik med til det. Og det var jo meget fint, så vi arbejdede meget tæt sammen. Og så kom vi i gang med at spille. Så kom vi i gang med at spille. Så lad os lige tage lydklimmet her, som ja. var nogle, nogle sekunder på, hvordan det lød, når I spillede sig. Jeg vil bare lige sige, at han har aldrig rørt et klaver før. Fint. Hvad, så altså hvad er det hvad der sker i det her øh, ja. øh, lydteppe Det fortsætter jo længe ikke men det er jo de men de lyder længe. meget, meget altså ret kaotisk og sådan. ja det sker also. det der sker det i den station hvor han kommer og vi laver den, den her improvisation der kommer han og siger åh jeg er så så rastløs i dag jeg kan ikke jeg kan ikke være nogen steder jeg kan ikke sidde ned og så siger jeg til ham hvad med at prøve at spille det direkte ud, i, ud på på et instrument så lige sådan som du har det og så sætter han sig ved klaveret og spiller på den her måde og jeg hiver en tromme og bruger min stemme og prøver at holde en puls i musikken. Så det bliver sådan et lydbillede af den sindsindstand, han er i der, og den er, siger jo meget om det, synes jeg faktisk, at hører. Ja. Så, så, er, I, så er I i i godt stykke tid, og i uger ja. og måneder måske lige frem. Ja. og så har du optaget et andet, hvor, hvordan I så nåede frem til efter et stykke tid, hvordan I så ja. kan. Kan du altså, så se det næste klip, der kommer her? Ja, det kan jeg godt, men der hører lige en meget kort historie om, at efter det her stykke musik, der begynder han at drømme det, han ikke gjorde det i rigtig mange år, og han får nogle drømme om nogle forskellige symboler, som han så går med til at bruge sin stemme til at udtrykke. Og via brug af stemme så får han mere kontakt med sin krop. Han har ikke haft, han har simpelthen spaltet fra mellem hoved og krop i rigtig mange år. Og hvad er problemet i det? Pro problemet er, at han så heller ikke kan være i kontakt med hverken sig selv eller andre. Okay. Men han får så kontakt med sin krop, og det betyder, at han kan begynde og vide og mærke, hvornår han skal sige fra og hvornår han skal sige til i forhold til andre. Han begynder at få venner. Det har han aldrig haft. Han er i 40'erne. Og, øh, og, og, der går han altså kun til musikterapi? Der, der går den. han kun til musikterapi. På et tidspunkt efter det her stykke musik, hvor han havde det så dårligt, øh, der foreslog psykiateren igen angstdæmpende medicin, som han nægtede, men så besluttede vi, at han kom to og tre gange om ugen i musikterapi mm. i den periode. Som, som så støttede ham til, at han kunne ligesom være i det og rumme det. I det næste stykke musik, som er fra vores sidste session sammen, vi arbejdede sammen i 51 sessioner. Kan øh, er sige et par år, Eller? Ja, godt og vel halvandet år. Og her, øh, her hedder det bare afsked, og det, der er ved det næste stykke musik, det er, at jeg har ikke nogen funktion. Jeg kunne lige så godt sidde og spille med en kollega, og jeg kan mærke, at han er frit flydende i musikken, og, og, og den måde, vi er sammen på, fortæller mig, at han også har, nogle han har fået udviklet nogle ressourcer i at være sammen med andre på en meget mere fri måde. Og det, er hans fortællinger, når han kommer til dig hver gang, om hvordan han har haft det siden sidste år, afspejler også det, der vi nu hører i musikken her? Det gør det. Men I spiller altså sammen nu også? Det gjorde jeg også ja. før, men nu spiller I sammen Nu, nu spiller vi begge to på klaver og bruger begge to stemmer. Godt, så lad os prøve at høre, hvordan det lyder. Så kom der lige noget andet. Det skal vi ikke lige have med. Det skal ikke med. Nej, men det vi har hørt før ja. øh, med klaveret her. Det, jamen det. For... Hvad er det? Du var lidt inde på det. Ja, endeligt? altså det fortæller mig jo, at at, at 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 klienten nu er i kontakt med sig selv og, og på den måde også bedre at, at, at er i stand til at være i kontakt med andre. Der skete det fantastiske på det tidspunkt, at der var en institution i den by, hvor han var indlagt eller hvor han gik til, til behandling som modtog færdigbehandlede patienter, som havde vist kreative talenter. Og det havde den her klient. Han kom også med en masse tegninger undervejs, flotte akvareller, som han heller ikke vidste, at han var i stand til at lave. Og han gik så på sådan en institution, hvor der blev understøttet de her kreative sider. Og det endte med, at han tog sig en billedkunstuddannelse, og faktisk kunne leve af det, og har ikke været i kontakt med psykiatrien siden da, og det er mange år siden. Det sker jo så bare ved hjælp af musikterapien. Det sker, ja. Som det primære. Han fik udelukkende musikterapi som den primære og eneste behandling på det tidspunkt. Så derfor er det også i meget sine tilfælde, og derfor du også bruger det i ja. med, altså. Men men. Og har fået lov til at bruge det. Og har fået lov til at bruge det, selvfølgelig. Øhm, øh, men er det typisk for alle de patienter, du får? Nej. Nej. Det er det ikke. De fleste af de patienter, vi arbejder med i psykiatrien, de får jo samtidig medicin. Øh, men noget af det, som vi har vi har begyndt at kunne se en gentagelse i, det er, at de patienter, som man øh, ofte kaldte svingdørspatienter, patienter, som kommer ud for tidligt, og så kommer de tilbage igen, og kommer mm. tilbage igen gentagende gange, der har, der har jeg også selv et eksempel, og det er så det næste, vi kommer til om lidt, på, at i de halvandet år, der var musikterapi, var vedkommende ikke indlagt. Mm. Så, så det er jo også en måde, det kan vise mm. sin, sin betydning på, mm. at de faktisk kan klare ikke at, at skulle indlægges på, fordi de så har musikken, som de også har med hjem. Mm. Jeg er ikke sikker på, at vi når nemlig det et ja. andet eksempel, men, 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 men godt, at du lige nævner det. Og jeg, jeg vil godt prøve at springe til en anden, for nu har, vi, ja. nu har vi fået en fornemmelse af, hvad det er, øh, musikken kan gøre, og hvordan den kan, kan hjælpe nogen osv. Og, så ja. videre, og, og vi klarer, at viften er kæmpe bred. Altså, du nævnte demens i starten, og ja. børn med autisme for eksempel, ja. eller bare folk, der har søvnforstyrrelser, til herovre, med det eksempel, vi hørte før med ham, øh, manden i 40'erne, hvor, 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 altså hele det der spektrum, der ja. er meget at arbejde med, og det understøtter både gængs, almindelig behandling, og nogle gange, så kan man faktisk bare ved hjælp af øh, øh, musikterapien, ændre livet for folk til det gode. Ja. Øh, hvordan var det i starten? Du, har jo faktisk, du startede jo den her uddannelse i sin tid på Aalborg Universitet, ja. tilbage i 82, og ja. var den første, der blev ansat der, til ja. at bygge det op. Ja. Og den er der jo i dag, og der bliver ja. uddannet musikterapeuter øh, ja. hvert år. Hva, øh, øh, hvordan i starten, da du begyndte på det her, hvad blev du mødt med af, af omverdenen? Jamen, det var ikke nemt. Altså, jeg, og jeg har jo selv en, en musikterapøvedans fra Tyskland, for det er en internationalt Det fandtes mm. jo ikke i Danmark, Nej. ud over min øh, musikvidenskab. Det var det der ikke var nemt? Jamen, det var ikke nemt at, at komme ind med øh, som en eksotisk øh, professionalitet, og, og ligesom skulle etablere et helt nyt område i, i psykiatrien. Det blev mødt med stor skepsis, helt naturligt tror jeg egentlig. Hvad sagde de altså? Hvad, hvad kunne de Jamen, sige? altså, det var jo sådan alt fra, Åh, ja vi kan jo alle sammen sidde og spille et eller andet, eller frikadellens flugt over plankeværket, eller andre ting. Det blev ikke taget helt alvorligt? Det blev ikke taget helt alvorligt, og, og det blev, i mange år var det rigtig, rigtig vanskeligt, og få det slået fast, at det var behandling og ikke bare underholdning. Mm. Fordi mange forbinder musik med, at så er det underholdning. Øh, og det kan det selvfølgelig også være, men det er jo så en anden funktion, kan man sige. Mm. Og det behøver der ikke en musikterapeut til at lave. Nej. Fordi musikterapeuter har jo en femårig fuldtidsundervisning. Og det, der er karakteristisk for musikterapiuddannelsen, er, at udover at de selvfølgelig har den akademiske træning, man skal have, og den musikalske og improvisatoriske træning, så har de det, der hedder et egen terapispor, eller terapispor, hvor de bliver trænet i professionel empati eksempelvis, og hvordan de bliver bevidst om hvordan de selv påvirker situationen hele vejen igennem i en proces og hvordan at det ikke bare handler om klienten, det handler om relationen, det handler om det, vi bygger op sammen, måden jeg forandrer mig på undervejs ja. i forløbet. eksempelvis i det her, startede jeg med at være en meget fast rytme, fast puls for den her person, som havde brug for noget konstant uden for sig selv. Mm. Og slutter af med, at vi nærmest laver en dans sammen mm. i musikken. Ja. Og det er jo vigtigt for alle terapeuter, at man skal have, ligesom have været igennem øh, et terapeutisk forløb ja. selv for at kunne finde ud af, hvordan man øh, ja. kan at være i interaktion med et andet menneske. Mæske, ja, man skal ja. lære at lytte til sig selv, lytte ja. til den anden. Ja. Det er den lyttemåde, yes. der ligesom fortæller yes. en hvad der er der sker yes. i det bredere perspektiv. Det kræver kender du nærvær, og det, det, gør det bliver man nødt til at lære ja. det nærvær. Ja. ja. Okay, godt så. Øh, hvordan er det så i dag her? Øh, det bliver så 40 år efter, ikke? Ja. Altså. Ja, men altså <laughs> rigtig meget. Og ser omverdenen på jer i dag? Ja, men meget mere der er meget mere respekt omkring musikterapi og mange steder er det jo absolut en en meget velset behandlingsform. Og i, i specielt i Region Nordjylland, hvor jo både uddannelsen ligger, og forskningsklinikken i psykiatrien ligger, er der meget, meget... Øh, bliver der gjort rigtig meget brug af musikterapi, og det, det, det har stor anerkendelse. Mm. Men, men det er stadigvæk svært at få det ud over hele landet, og det er stadigvæk svært at få det øh, på, på, på Sundhedsstyrelsens lister over øh, behandlingstilbud. Yeah. Og det er det, fordi vi er an, placeret på humaniorer, og ikke på... Mm en sundhedsfaglig fakultet. Altså det ud fra det lægevidenskabelige? Ja. Der. ja. okay. Ah, okay. Så det var ja. en fejl, man lavede sin tid, at det blev humaniora og ikke det lægevidenskabelige? Hvor... Det er svært at sige, fordi vi er jo, vi er jo nogle brobyggere midt imellem de to områder. Ja, ja, men det kan også være og let let at sige, nu hører sig jeg og... til over I er ikke en del af sundhedssystemet. Og, ja, øh... ja, og dengang var der ikke et, et, et medicinsk fakultet øh, i Aalborg. Vil du gerne have, at det lå i, øh, under sundhedsfakultetet? Ikke? Mm, nej, egentlig ikke, men altså, jeg kan da godt se en fordel i det i forhold til, at det måske ville være nemmere at for os så kom ind nogen steder. Men er det sådan at øh, er, er der er musikterapeuter som er ansat på de psykiatriske afdelinger rundt omkring i landet? Ja, det er der. Der er Alle steder eller sådan? Øh, ikke alle steder. steder. Der er vel om sidst vi lavede en opgørelse var der 25 ansat, men derud af er kun 9 eller 10 der har fuldtidsjob. Så der er mange, der har deltidsjob, og som måske så har... Hvor de kommer ind om torsdagen og om tirsdagen ja, og har et par timer. Ja, eller ja, halvtid. Okay. Yes, halv yes, ja Og så har mange patienter, ja. kunne man forestille sig. Ja, ja. ja. Men altså, vi er jo en del af behandlingsteamet, så vi er også med til møder, og vi skal, vi skal skrive journaler, og så, mm -hmm. så det er ikke bare, at vi kommer og laver kun øh, de her sessioner. Der er også hvordan, er der hvordan oplever du sådan generelt, altså meget spørgsmål, hvordan oplever du, at patienterne på de psykiatriske afdelinger... Øh, øh, tage imod den mulighed, at der er øh, en terapiform, som baserer sig på musik og ikke på nødvendigvis samtale og ja. øh, medicin? Jamen altså rigtig mange patienter vil rigtig gerne have det, og, øh, og, og nu, efterhånden går det jo fra mund til mund, så, mm. så ofte så er det patienten, der foreslår psykiaterne at blive henvist til musikterapi. Det er jo psykiaterne og psykologerne, der henviser. Mm -hmm. men vi arbejder jo både i hospitalpsykiatrien og i socialpsykiatrien og vi har lige lavet et kæmpe forskningsprojekt omkring mennesker med skizofreni, hvor vi har fokuseret på deres negative symptomer, som er jo rigtig meget tilbagetrukkethed og isolation og, og vanskeligheder med at kommunikere og det viser sig, at både musikterapi og musiklytning med mennesker, som er Instrueret til det af musikterapeuter, det virker lige godt, og det er faktisk deres signifikante øh, nedsættelse af negative symptomer. Og der er faktisk ikke rigtig noget medicin, der virker på det. Så det er jo interessant, og jeg kunne vældig godt tænke mig bare lige at læse et enkelt eller to citater. <laughs> Jamen, nu har du taget den op, så kan jeg jo. <laughs> ja, så god, det må du gerne. Altså citater fra patienter. Fra patienter, fra nogle af de patienter, der har været med i den forskning, og som er virkelig. De, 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 øh, Øh, altså folk, som er rigtig meget syge, og som faktisk lidt... som er kronisk syge. Okay, så deres umiddelbare oplevelse er været i tp forløb Yes, lad ja. ja. os Der øh, er særligt øh, et, have. jeg veldig godt selv kan lide. Der er det var en... bare... du er du, bare... du har tre, ikke? Ja. Der er en, der skriver... Jeg har aldrig nogensinde forventet, at det at sidde og hamre på nogle tangenter på et klaver, at det kan have så stor en effekt på ens humør. Det har haft stor effekt. Jeg har været glad i de dage, jeg har været afsted, og i betydeligt bedre humør resten af dagen, selv under en vinterdepression. Der går ellers måneder imellem sådan nogle dage, og lige pludselig så får jeg en dag om ugen. Jeg havde ikke forventet, at jeg kunne komme 25 gange, men det gjorde jeg. Musik kan løfte mig lidt ud af den depressive del. Det er nødvendigt for at kunne handle. Det flytter sig langsomt, men det flytter sig. Mm. Og så er der en anden en, der skriver, jeg synes, det har hjulpet på de negative tanker. Det hjælper at sætte noget musik på. Det har jeg ikke tænkt på før. Og en tredje skriver, musikterapi har støttet mig. Har gjort tomrummet mindre. Jeg savner musikterapi. Den har gjort god gavn. Det var utrolig spændende. Jeg har kun positive ting at sige, kun ros til års. Okay, og, og det er jo fantastisk, når patienter skriver sådan noget, når man gætter på, når man som terapeut har haft dem øh, øh, under vingerne i et stykke tid. Ja. ja, altså det er jo vigtigt at få patienternes egen stemme omkring præcis, det. Præcis, præcis, ja. ja. det er Lige til sidst, vil jeg godt høre, hvordan... Hvis du sådan lige skal tænke frem i fremtiden, nu sidder man med, med 10 års planer for psykiatrien, og øh, nogle steder snakker man rundt omkring øh, i højere grad afdelingen, hvor man måske arbejder mere medicinfri, fordi der er mange patienter, der ønsker at, at blive behandlet medicinfri, og det vil jo åbne op for endnu mere musikterapi og andre terapiformer. Ikke? Hvad, hvordan ser du øh, øh, mit, mit, musikterapien mit, i det år Mit kæmpe store håb, det er jo selvfølgelig, ligesom også nogle politikere, og specielt øh, regionsrådspolitikere har råbt højt om, det er at få mange flere musikterapeuter ansat i psykiatrien, når denne her mm. psykiatripakke bliver rullet ud. Ligesom det skete inden for det da der, der blev rullet en kæmpe pakke ud der for nogle år tilbage. Mm. Og det betyder også at jo flere musikterapeuter der bliver ansat, så vil vi være i stand til at begynde at lave forskning hvor vi kan forske i om musikterapi eventuelt kan erstatte noget af medicinen. Vi har ikke nok musikterapeuter til at kunne lave den slags forskning i dag. Så det vil være mit kæmpestore håb. Og så ja Okay, jamen, jamen det er fint, men, men lad os slutte med det håb. Jeg havde jo håbet på, at vi kunne have noget at spille med, men det var så interessant, at Det du for har så det blev ikke det så meget. Men kan vi ikke slutte af med at gøre et eller andet? Altså, med bare, så slutter vi bare med det, og så øh, giver mig et eller andet. Bare for sjov. Vil det være okay? Ja, altså en, sådan en lille syngeskål her har jo en fantastisk, Okay, den kan vi bare lade os køre med den tone, og så kan jeg jo bare sige, øh, hvis du bare kan få den i svingninger, så siger jeg øh, tusind tak, fordi du kom og fortalte. Selv tak. Og musikterapi. Fordi jeg måtte komme. Det bliver spændende at følge de kommende år. Bare give os noget mere.